Tusindvis af mennesker, der har stemt på og knoklet for en ny retning. De unge klimaaktivister, som jeg tror heldigvis har fået mødet sig ind, så vi alle sammen har mødt dem. De offentlige ansatte, forældrene, der har råbt på minimumsnormeringer, patienter, som dannede menneskekæder rundt om sygehuse. De har alle sammen nogle helt berettigede forventninger til, hvad vi skal levere nu, efter at der er kommet et historisk stort nyt flertal. Og vi er sådan set allerede i gang. Før valgkampen så var det kun Enhedslisten og Alternativet, der gik ind for en 70% reduktion af klimagasser senest i 2030. Det vælter ind med klimatosser i Folketingssalen. Jeg kan nærmest ikke følge med. Selv hr. Kristian Thulesen Dahl, han er sprunget ud som en af os vanvittige klimatosser. Og det eneste, jeg tænker, det er, at jeg håber bare ikke, at det bliver ligesom, når man laver en Facebook-begivenhed og beder sine venner om at komme og hjælpe med at flytte om søndagen, og så melder alle sig til, men når det så bliver søndag formiddag, så er man sådan pludselig blevet syg. Jeg håber faktisk, at hele højre side af Folketingssalen ikke bare siger 70%, men også melder sig ind i forhandlingerne og får lavet en klimalov. Fordi nok kan vi nok være uenige om virkemidlerne, men klimaloven og rammerne, det bør vi være enige om. Og der er rigtig stor mulighed for, at man melder sig på banen. Vi skal træffe beslutning om en ny klimalov. Vi skal lave finanslovsforhandlinger. Og så skal der træffes beslutning om vi skal lede efter ny olie i Nordsøen. Om vi skal binde fremtidige generationer til mere sort energi. Og det synes jeg, at vi skal sige nej til, hvis vi mener det er alvorligt, at vi vil efterlade en klode til vores børn og børnebørn, som vi kan være bekendt. I Enhedslisten der går vi til finanslovsforhandlinger med forslag om bedre og billigere kollektiv trafik. Vi vil give mere plads til skov og natur. Og på de spørgsmål, der burde selv de nyudklækkede og de mere erfarne klimatosser kunne være med.